Ja, vi går nu over og kigger på blomsterkarakterer på ærterne. Og der skal vi lige fastslå, hvad det er, vi kalder de forskellige dele af blomsten. Sådan en blomst som den her, den splitter man op i fanen og i vingerne og i båden, som sidder inde imellem vingerne. Vi går op og kigger her på den rigtige blomst. Altså fanen, vingerne og indimellem der sidder båden. Båden, den er fuldstændig lukket, og det er herinde, at frugtanlæggene ligger. Den er fuldstændig lukket, som sagt, og det gør, at den ikke kan modtage pollen hverken fra bier eller sommerfugle, og derfor er ærten en selvbestøver, som kan holdes fuldstændig stabil i mange generationer. Ja, nu står vi her ved Errindlev-ærten, og der kan man se, vi skal kigge lidt på blomsterfarven, og der ser vi jo, at både fanen og vingerne fanen er lys med årer, og hvor vingerne er stærkt purpurrøde. Og den vi så på i introduktionen, den var fuldstændig hvid, hvilket jo er den mest almindelige farve på ærteblomster inden for de dyrkede her. Men udover det, så findes der faktisk en del andre farvevariationer, som vi desværre ikke kan vise her. Men der er cremefarvet, og der er citrongule, der er koralrøde og en masse andre røde nuancer, som vi måske kan vise ved en senere lejlighed. En anden karakter, som er lidt interessant at se på, det er farven på pollenkornene. De er oftest gule, men de kan også være hvide. Og nu skal vi kigge på, for de sidder jo herinde i båden, og så kan man lukke op, og så kan man trække dem ud, og så ser man, at de jo faktisk er gule her. Ja, nu kigger vi på blomsterantallet per blomsterstand. Her står vi ved Stevns høje ært, og her ser vi, at der er 2 blomster på blomsterstilken. Herover sådan et blad, så går det internodiet videre, og så kommer der igen et par blomster. Ja, vi er nu gået over til Olsens enke Pollux, en sort, hvor man ser, at der kun sidder 1 blomst per akselbladpar. På nogle af blomsterne ser man, at der er et lille skæl som en rest fra den anden blomst. Vi har også set, at der kan være 2 hele blomster, men udover det, så kan der både være 3 og flere blomster, men dem har vi ikke her. Nu skal vi prøve at kigge lidt på bælgkaraktererne, og ærten sidder jo sådan inde i blomsten, men man kan opfatte bælgen som et blad, hvor det har, altså der sidder ærterne så i, og så har den de her 2 sømme, som den sidder i, og ærterne sidder så i rygsømmen, og man kan opfatte det som et blad, sådan hvor det er midtersømmen, og så er det her kanterne. Og det skal vi prøve at bruge til at beskrive ærterne med nu. Ja, her har vi nogle ærter, som vi har været ude og samle i marken. Og her til at begynde med, der ser vi eksempler på en stump bælg og en bælg, som har sabelfacon. Her har vi så nogle eksempler på nogle ærter, som er meget større end de andre. Og der er nogle eksempler, hvor de er brede både på den ene og på den anden led. Og samtidig så bemærker vi faktisk, at de også har en meget lysere eller mere gul farve end de andre. Og endelig herovre ved ukrudtet, der har vi et eksempel på en konkav bælg. Det er ikke så udbredt, men der er nogle få sorter, som har den der egenskab. Ikke her i samlingen, men ellers så findes der også eksempler på konvekse bælge, som har den anden, der bøjer den anden vej.